Så er det tid til hjemmevideo. Jeg har endelig bestemt mig for mine første 2 kites. Jeg skal have 4 kites. Jeg skal have en 5'er og en 7'er. Jeg skal have en 9'er og en 12'er. Det er ligesom det, som jeg bruger, når jeg surfer. Og jeg har valgt Reven i 5 og i 7. Og det har jeg gjort, fordi jeg har fået sejlet med dem, og jeg har 3 valgmuligheder. Problemet med Ozone er jo, at jeg har 11 vandkites, 4 snowkites og 2 racekites at vælge imellem. Og det blev jeg jo elsker. Det vigtigste for mig er jo det her wave. Og ja, der skal jeg have en 5'er og en 7'er. Jeg skal have en 7'er, fordi det er min yndlingskite. Den elsker jeg bare at sejle med. Og jeg har valget mellem min Alfa, som ikke har så mange struts, som starter vildt tidligt, men som ikke kan holde til 100 kilo, der hiver den overpowered igennem luften. Så har jeg muligheden for en Enduro. Den er stadigvæk i spil i 9 kvadratmeter, men ikke i 7. Der er det Reven. Og i 5 er det Reven, fordi så er der ingen dage, hvor jeg ikke kan komme med ud og sejle i de gode bølger, i de store bølger og i stormene. Så det ligger fast, at det blev V7, Rev, X-Lite i 5 og 7. 9'eren, om det skal være Enduro, eller det skal være Vortex. Jeg har faktisk allerede bestilt en Edge. Det ved jeg faktisk ikke nu. Men det her, det er helt sikkert det, som jeg kommer til at sejle med de næste par år i bølger. Så det glæder jeg mig til. Så må vi lige have testet alle de andre 9 kites i forskellige størrelser. Nogle kan jo noget, nogle kan noget andet. Men det her, det ligger fast, at det er min go-to wave kites. Lidt info. Jeg har sejlet Slash, Triad, Pivot og prøvet stort til alle andre. En ting, der skiller sig ud ved den her kite, det er, at der er 2 ting, som er positivt bedre, og der er en ting, der er lidt negativt dårligere. Det positivt bedre, det er, at når jeg er på bølgen, så kan jeg lukke den her kite nedom og ovenom, som man jo gør. Jeg kan simpelthen styre den bedre, for den er langt hurtigere end den type kite, jeg har været vant til. Så jeg kan ride på bølgen. Det er der nogle af jer, der forstår det, er der nogle af jer, der ikke forstår. Der kan jeg ride endnu bedre, der hvor der ikke har meget træk i. Der hvor det er dårligere, det er når jeg går ned i det første bottom turn. Det store bottom turn. Det man laver indgangen til sin 4 meter væg, eller hvad fanden man nu har gang i. Jeg har lange arme, og jeg støder på knuden, og jeg oplever, at kiten ikke på samme måde har det sidste dump, fordi jeg ligesom rammer knuden. Det er også en mere, hvis I kigger på kiten, det er en mere C-formet kite. Det vil sige, at den har jo ikke evnen til som en flad kite og power ud på samme måde. Det, der så er gode ved det, det er jo, at så skal jeg jo lære at sejle anderledes. Mit første turn skal være anderledes. Det skal være, ja, fordi ellers så føler jeg, at jeg bliver trukket. Og det eneste, du ikke har lyst til at gøre, når du rider bølger, det er at føle, at du bliver trukket af bordet. Især fordi jeg jo sejler strapless. Og så er der den anden ting, som virkelig er positiv. Det lyder åndssvagt, det her. Det med at hoppe og tricks. Jeg føler, at jeg hopper super fint med de fleste forskellige kites. Men der, hvor den overraskede ekstremt positivt, det er i afsættet til forlænder. De fleste af jer, der kan lave forlænder med strapless og alt det der, I kender godt problematikken med, at man ikke føler, at man kommer højt nok. Man kunne godt tænke sig at få endnu højere afsæt, især på fladt vand, især på små chop, på vej indad og alle de der ting. Så man kan lave, ligesom ham den gode nede til GKA lavede, en triple forlænder med, ja, board switch til sidst.
Men også andre, der kan nøjes med en enkelt, og gerne vil i gang med nummer 2. Det kræver noget højde, hvor du kan lave forlænder, hvor bordet sidder af fødderne hele vejen. Du rører det ikke med hånden. Og det lyder åndssvagt, men jeg kan virkelig få langt højere pop med den her drage. Jeg tror, at det er fordi, at styringen på den her er ekstremt hurtigere, end det jeg er vant til. Så jeg tror faktisk, jeg kan styre kiten mere på vej op og på vej ned. Det hjælper mig også meget, at jeg har valgt at sejle 7'eren med en 55 i stedet for en 45. Jeg tror, jeg ender ud med 50 cm. 50 cm ligesom the go-to. Men 55'eren overrasker positivt. Jeg kan få den til at loop 2 gange i en landing. Altså, I kender det der, når man lige redder sig ud af en landing. Med at lave et enkelt loop. Det kan jeg få den til at gøre 2 gange. Altså sådan, bare med den ene hånd hernede, hvor man hænger. Så det er en positiv overraskelse. Men det var, hvad det blev til i første omgang. Det er min wave kites. Det er min hjerteblod. Det er det, som det er grunden til, at jeg kitesurfer. Det er, at jeg sejler med en 5'er, når det stormer. Og hygger mig med windsurferne. Eller så hvad hedder det, 7'eren, fordi så er det bare fucking perfekt. Så blæser det 12, 10, 11, 12, 13, 14, 15, deromkring. Over 15, så har jeg også brug for en mindre drag, ellers så bliver jeg bange for mig selv. Jeg falder lidt tungt. Men det var, hvad det blev til. Lang hjemmevideo om ingenting. Været syg i 4 dage. 38,2. Har slet ikke kunnet strække vejret eller noget. Der er åbenbart SARS i luften. Jeg har fået det. Covid. Jeg har fået det. Abekopper. Jeg er sikker på, at jeg har fået. Jeg har fået noget her. Et eller andet. Ja. Så manflu i 4 dage sengeliggende. Og stadigvæk lidt. Nå, sådan det. Bliver god igen. Kan I have det godt. Og tak fordi I følger med. 7 minutter og 14 sekunder. Det er måske nok lige overkanten for 2 bølgekites, ikke?